kører vi igen. Det er jo dejligt at være i byen. I dejlige Nakskov. Thank you.
Richie Valens. Ja, jeg har også fået flere sommer. Og jeg har en kæmpe hilsen fra Grønland til jer fra min familie deroppe. Og det er min søn Lars Christmas, min kone Merry Christmas, og min lille nisse pige på 304 år, der hedder Nuda. Og Nuda har set billeder over fra et nye bygger i Aarhus Sydkaj. Og nu bliver hun være arkitekt. Og det der inde der, hun vil gerne have altid sin en iglo. Men som jeg sagde til hende, der laver man en havsformen med en iglo. Men nu må vi se, hvad hun finder på. Så hvis I ser lige på iglo og popper på byen, så er det Men ved I der før? Er der nogen af jer, der søde? Det kunne julemanden ikke høre. Er der nogen søde børn? Nå, det var dig. Er der nogen søde voksne? Ja! Så kan der julemanden spare lidt om børnene. Til Grønland og til min datter og min familie deroppe. Kender I den om Nuda? Ja! Kender I den om Nuda? Ja! Nu er jul igen, og nu er jul igen, og julevarelse. Nu er jul igen, og nu er jul igen, og julevarelse. Har det ikke sandt, har det ikke sandt, for i Nuda kommer faste. Giver selv en hånd! Nu er det jo sådan, at jeg er i Højhund, og chef for min arkiv, Rudolf. Og Rudolf, han er skrøbelig gemyt. Han er næsten styrt, og han lagt sig med en musetyp. Men det der ene, det er, at han har snakket med Fandien Narskov, og hvor vi deltidsbrændte. Så hvis der er andre, der gerne vil have deltidsbrandmænd, så må I melde jer ud på Falk i Narskov. Fordi at, det er det, der sker. Og så er det så sådan, at jeg har hørt, at der også er nogle børn, der ønsker sig julegøn. Skal vi så ikke prøve at høre, julemanden har tændt til træ, og så råber vi alle sammen i kor, hvad vi ønsker os til julen. Hvad er vi det? Tælle med julemanden, så I kan få tændt det fine træ.
Nørskov! Okay. Er du klar til opvand, Lisse? Yes. Så. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Fælde! Yeah! Ej, for træet, skrøn løb, så. Thank you.